Her kommer guidet 5 minutters meditation, som gerne skulle hjælpe dig til at få lidt ro på. Og det er Ida Tangsgaard, der guider. Så du kan starte med at sætte dig godt til rette på stolen. Mærk dine fødder, hvordan de berører gulvet. Og få sådan en fornemmelse af, at du kan mærke dine fødder på gulvet. Kan sætte dig godt til rette i stolen og mærk, hvordan du berører sædet og ryglænet. Og lige tag et par dybe vejrtrækninger. Og på hver udånding forestil dig, at du synker dybere og dybere ned i stolen. Flyt så opmærksomheden til kroppen. Og lige registrer, hvordan det egentlig er i din krop lige nu. Er der ro på, eller er der uroligt? Er der nogle følelser, der rumsterer? Eller nogle steder, der går ondt? Det eneste du skal lige nu, det er at registrere, hvordan det er i din krop lige nu. Så kan du lægge mærke til tankerne. Hvad er det for tanker, der er lige nu? Du skal ikke ændre på dem. Bare lad dem være og registrere dem. Du kan forestille dig, at du faktisk kan se dem, ligesom på en film. Så at filmen ligesom kører forbi dig. Du kan også vælge at komme tankerne på en sky, og lad dem svæve bort et øjeblik. Velvidende, de skal nok vende tilbage, hvis de er vigtige. Tag så igen nogle dybe vejrtrækninger, hvor du forestiller dig, at du ånder lys og energi ind, og på udåndingen, der giver du slip på det, du har brug for at give slip på. Og det kan godt være, at du ikke ved, hvad det er, men have intentionen om at give slip på det, du ikke har brug for længere. Igen kan du registrere, hvordan det er i din krop. Om det er ligesom før, eller der er noget, der er anderledes. Så kan du vælge at lægge en af dine hænder op på dit hjerte. Og lige mærk, hvad det gør, når du lægger din hånd her. Og brug et øjeblik på at forestille dig, hvordan du kan trække vejret ind i dit hjerte og puste ud igen. Og for sidste gang kan du lige registrere kroppen, om hvordan det er i forhold til, da du startede.
Der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Det vigtigste er at registrere, hvordan det er for dig lige nu. Så kan du igen mærke dine fødder, hvordan du sidder på stolen. Når du er klar, kan du åbne dine øjne igen og have en rigtig god dag. Hej hej.